Det er det, jeg siger, Bo. Ægteskab, det er som ægteskab. Du er dyr at anskaffe, vanskelig at holde ved lige og bekostelig at anskaffe, vanskelig at holde ved lige. Og i øvrigt ikke en krone værd. Hvad ved du om det, Egon? Du har da aldrig interesseret dig for antikviteter. Nej, vel? Jeg bliver altså nødt til at løbe. Hej. Hej. Sæt mig helvede. Brug din gamle glas. Kom ind med dig og få luder fra. Jeg er temmelig travlt. Sluder. Kom ind og forstyrre moralen af med en lille en af de skarpe. Ja, tak skal du have. Men Ikke en begedar. Ha' den sidste hoved. Ser du på? I et ægteskab skal man som mand og ser på. Skulle man ikke kunne hjælpe en gammel ven i nøden? Jeg ved. Hvis du ser sådan på det, Olsen, så... Hvad? Ja, Jordan. Hvad nu, hvis jeg giver dig et kontobeløb nu? En 50'er for eksempel. Så resten i løbet af... Olsen, din gamle rærenmarken. Hallo, Ruda! Hallo da! Hvad med den, Olsen? Det havde jeg ikke været dig på. Hvad? Ja, det hører her i landet. Forhold i orden, inden man forlader en husstand. Meyer! Ja. Birgitte, du må lige hilse på min gode, gamle, trofaste ven, Meyer. Det går ikke. Stat! Ja. Hvad er der noget, Meyer? Altså, det er Bo. Den bare stikke af. Tag nu roligt, lille Maja. Knækken skal tage nu roligt, lille mamma. Lille... Jeg skylder. Slap nu af, Maja. Bo er i gode hænder. Siger faren af byen, græs, valiser, Mercedes med lov, der trækker hele politi. Tak for oplysning. Hvad er der så også, Maja? Skal du ødelægge en ond? Jamen, Ja, så mange penge har jeg sgu da ikke på mig. så ser jeg ingen anden udvej. Jeg må tale med din svigerfar. Meyer, for helvede. Altså, jeg gad nok vide. Skal se, han har nok hældt alle sine skraldepose ud på gulvet til dig, Maja. Aldrig. Eller også har han efterladt sig 600 flasker. Altså, jeg forstår slet ikke. Det er noget, jeg afgør. Jeg har ansvaret for husets tag. Og nu har... ved jeg det. Det er dig, der har stjålet den. Jeg har ikke... Nej. Jeg færger Birgitte døren. Stjålet den. Den rummede jo visse minder. Det siger jeg da, Olsen. Jeg har det. Dyrene, Clausen, de sover. Jeg har det. Nå ja, det var sas. Ja. Ved du hvad? Jeg har fået altid at idé. Bare at komme i gang. Du snakker. Kom komme i gang. Er det dig, Olsen? Nej! Nå, er det dig, der lister Roros? Og hvorfor, om jeg må spørge, højere? Lister. Det er jo livsfarligt! Det er mig og det. Du skal fandme lave ham noget! Hvad fanden laver du her, Olsen? Jeg ved, hvad jeg... Nu slår Olsen. Det er dig.